Du er blevet diagnostiseret med en forandring i nyren. Det kan være en kræftknude, en godartet knude eller en cyste. Din læge anbefaler, at du får foretaget en robotassisteret kikkertoperation med delvis fjernelse af din nyre, også kendt som en partiel nefrektomi. Denne video viser, hvordan proceduren udføres. Målet er at fjerne hele knuden og samtidig skåne blodkar og sundt væv. Operationen udføres i fuld bedøvelse. Du vil ligge på siden under operationen. I forbindelse med fuld bedøvelse får du medicin, så du ikke føler smerte under operationen. Når du er helt bedøvet, laves der 5 små adgange på et par centimeters bredde på din mave. Kirurgiske instrumenter og et lille kamera indføres derefter gennem disse adgange. De kirurgiske instrumenter er fastgjort til armene på en robot, som styres af kirurgen gennem en konsol, der er placeret ved siden af operationsbordet. Det er vigtigt at understrege, at det ikke er robotten, der udfører operationen, men kirurgen. Robotkonsollen giver mulighed for mere kontrollerede og præcise bevægelser. Kuldioxid bruges til at puste din mave op for at skabe et større arbejdsrum til operationen. Ved hjælp af diagnostiske scanninger udført før operationen, lokaliserer kirurgen knuden i din nyre. Når der er behov for det, vil kirurgen sætte en klemme på nyrens arterie for at stoppe blodtilførslen til nyren og tumoren. Dette reducerer blødningen, når knuden fjernes. Kirurgen adskiller derefter knuden fra nyren. Når knuden er fjernet, sys nyren grundigt sammen, før blodgennemstrømningen genoprettes. Knuden kommes i en plastikpose og fjernes ved at udvide en af adgangene gennem huden. De kirurgiske instrumenter fjernes, og huden lukkes. Du kan opleve nogle skuldersmerter 1-2 dage efter operationen på grund af den kuldioxid, der bruges undervejs til at puste din mave op. Efter operationen er det vigtigt at tage smertestillende medicin, drikke, spise og trække vejret godt igennem. Du vil blive kontrolleret i nogen tid efter operationen for at se, om knuden kommer tilbage. Det meste af din nyere funktion vil komme sig inden for nogle måneder efter operationen. Spørg din læge, hvordan opfølgningen vil være, og hvem du skal kontakte, hvis du har nogle bekymringer. Partiel nefrektomi udføres af erfarne og uddannede kirurger, som med enhver operation kan der opstå komplikationer. Tal med din læge om mulige kort- og langsigtede komplikationer, og hvad der kan gøres, hvis de opstår.